Det må ha vært litt mye kos, så da tenker jeg det er bra å få rørt, så ja. Da må du i hvert fall slappe av. Glem alle jeres bekymringer. Se hvor langt væk I kan komme. Der ikke noget, der vigtigt. Hej, Doki! Du, jeg kan melde om at det kjempebra før ut nå. Ja, men det altså, det alltid til å ha nysene, så det fantastisk før ut. Så, ja, nå kan vi egentlig bare våkne opp, og så skal vi komme oss ut på ski. Nei, nå vi midt oppe i kamp. Nei, ja, nei, men seriøst, nei, men Kim, altså, jeg har faktisk et opplegg her, så nå er det nok ligging på, på ryggen. Nå skal vi opp på ski, sånn er det. Jeg tænker, vi er lige gang med noget, jeg vil lige til et sted, hvor det er rigtig godt for alle sammen. Okay, men we going to ski now? Bare ligge ned, slap af, fortsæt med at ligge ned, bare kun koncentrere om vejrtrækning. Ja, men det er nok ligging. Nei, men it's very important for the people to get physical, because yeah, this that. And this is connected. And skiing is the best sport. Yeah. And it's the best workout. Birgit, jeg tror du har kørt dem for hårdt, og lige nu der forsøger jeg ligesom at få alle de onde, dårlige, negative følelser ud af deres krop, og vi er ved at være rigtig, rigtig langt. Det betyder meget. Det betyder meget. Godt, Jonas. Ja. Den har du god kemi, du og Kim. Kemi, eller så måske Kim. Ja, jeg følte mig helt. Det er det, det er fantastisk. Det betyder meget.